byde rigtig hjertelig velkommen til Christine Slot og Rasmus Brohave, mine damer. Tak fordi I vil komme. Hej, tak fordi I måtte. Hvordan har I det? Det er fedt. Helt nede i maven. Så. Dejligt. Nå, for alt godt. I kender alle sammen Christine og Rasmus, er det ikke rigtigt? Ja! Tror I, jeres mor kender dem? Nej! Hell no! Så prøv lige for en god ordens skyld, hvis der nu sidder lidt ældre typer derude og ser med, så forklar lige, hvad er en YouTuber, og hvad laver man som YouTuber? En YouTuber er en personlighed eller en karakter, der laver videoer på YouTube, mm-hmm. og det kan være alt muligt. Christine, hvad laver du? Jeg er meget mig selv, og snakker rigtig meget om alverdens ting og sager, som kan foregå i en 17-årig piges liv, og jeg har jo gjort det de sidste 3 år, så fra jeg var 14 år af. Så der er sket en masse ting, som jeg har delt med Danmark. Jeg er nødt til lige at sikre mig, er vi på, streamer vi live på Facebook nu, er vi på snappen, eller ligger mobilen derude? Jeg har faktisk lavet min mobil. Min, den ligger faktisk også derude. Men normalt, vi har haft den lige der. Oh, okay, ja. Okay. En af grundene til, at I er blevet så populære, det er jo det her med, at I er sindssygt åbne om jer selv, som jeg også lige fortalte. Altså, Christine, du har fortalt om menstruation, og altså, Rasmus, du er jo også lidt som en åben bog, når man ser dine videoer. Altså, er der noget, I ikke snakker om på YouTube? Der er nok nogle emner. Jeg har aldrig nogensinde fortalt, at jeg engang fik en julegave, som jeg bare beholdt, fordi jeg synes, ligesom, det var synd for den person, der havde givet mig den. Jeg fortalte aldrig, at jeg ligesom gerne ville bytte den, fordi jeg var bange for, at han blev ked af det. Det har jeg aldrig fortalt på YouTube. Ja, det er altså sødt, ikke? Så fortalte du det sådan. Her! Ja, wow, fortalte jeg det her, selvfølgelig. Nå, det hvad med dig, Christine? Der er få ting, jeg ikke deler. Men alligevel så bliver man nødt til at holde lidt tilbage af sig selv, fordi ja. Man skal også have noget privatliv, selvfølgelig. Hvad er det for nogle ting, som du ikke har lyst til at dele ud af? Jamen for eksempel, nu har jeg haft min kæreste i 1,5 år. Det delte jeg først, da vi havde været sammen i 8 måneder, fordi du ved, at det der med, at der kommer en helt almindelig person ind i ens liv, og det er en stor verden og sådan noget, og så begynder de også at blive kendte ansigter. Så man skal lige tage det stille og roligt. Og det der med, at der gik så langt med at du delte, at du havde fået en kæreste, det var faktisk pisse i tænderne, fordi alle de tror mig, Christine, vi er kærester. Det er vi ikke, understreger jeg lige. Hun har en kæreste, og ja. vi er bare venner, ikke? Ja. Hvad hedder det? Og det var pisse irriterende, fordi jeg kunne ikke bare sige til folk, når de spurgte mig, jamen, altså, Christine, hun har en kæreste, så selvfølgelig er vi ikke det. Nå nej, det var du også nødt til at holde hemmeligt. Hvad sagde din kæreste til ligesom at blive lullet ind i det her YouTube-univers? Som altså, han synes, at det var en ekstrem stor ting, fordi han var sådan en, der virkelig, virkelig var... han var slet ikke på de sociale medier på den måde, du ved. Han havde Instagram og Facebook og det, som almindelige teenager ligesom har. Men han var sådan helt... Han vidste nærmest ikke, hvem jeg var. Det faldt jeg nærmest for, fordi... Altså, det er svært at møde nogen, som ikke har et billede af en i forvejen. Folk kan også bare blive skræmt af det der med, okay, når du går på gaden, kan du faktisk ikke gå selv. Og det der med, at det er ikke ligesom at have en hvilken som helst anden pige som kæreste, som går i første skib på et gymnasie. Nej. Altså, vi ser jo ikke os selv som sådan, vi vil ikke sige, vi er kendte. Altså, sådan har vi det begge to, fordi... Det er bare så mærkeligt at sige, at vi er kendte, fordi altså, Justin Bieber er kendt, og Christoffer er kendt. Og, men vi er altså, ikke kendte. Vi er kendte. Men det er ikke. Det er vi jo netop. Altså, og det er bare mærkeligt at skal indrømme det over for sig selv.